der igen. Hey! Hvad fanden laver du? Halt. Hvad nu? Prøv nu at høre her. Det der skete i bilen, ikke? Altså, det var bare en sms. Hvad fanden sagde du? Jeg skulle bare lige skrive tilbage. Bare skrive lige tilbage. Du kørte bil! Man kan ikke koncentrere sig om at køre bil og tjekke sms samtidigt. Man kan det! Hey, Vladimir. Lige et øjeblik. Det er farligt! Fatter du? Altså, jeg har hørt, at hver tredje ulykke sker, netop fordi chaufføren er uopmærksom. Hvad tredje? Hør det, Patrick. Hvad tredje? Bare fordi man er... Uopmærksom. Just præcis. Det er jo for fanden selvmord. Røv alle mobiler, når det kører, de dumme jævne idiot!